Vi er i Aarhus. Vi er lavet soundcheck. Hej, Kesi! Hej, Kesi! I'm looking the back. Ready. Bang, kanto, den går boom, ligesom. Hun kan lide, hvad er min zoom, ligesom. Ny bil, den går room, ligesom. Ja, ligesom. Når vi kommer ind i room, det går. Det er tornado, det er monsoon, ligesom. Se, hvordan vi tager de moves, ligesom. Ja, ligesom. Ingen postkort, så bomben til en sydlands. De vil have min tid, men jeg kan ikke spille den. Hvis de ikke snakker penge,